Velkommen til Strandlinje 12 her i Strøby. Så har vi taget sommerhus i mere end et sommerhus. Huset rummer nemlig en hel masse faciliteter, som en helårsvilla gør. Her har vi en super fin entré med gulvvarme, spots i loftet, spots ned langs fodpanelerne. Plads her til vaskemaskine og tøj. Og endnu mere plads her omme bagved. Her i alrummet, som rummer super fint, har vi et flot hvidt køkken. Nutidige Trolltech-lofter. Flot gulv i askeparket. Udgangen til den sydvendte terrasse. Soveværelse. Med dør ud til. Og et flot luksusbadeværelse med store klinker. Ovenlysvindue, regnskyttelsbrus, flot glasvæg, væghængt toilet og håndvask. I den gode fordeling af huset er der også plads her til en læsekrog eller en tv-krog. Og husets primære varmekilde er en varmepumpe, som er super nem at betjene. Herinde har vi endnu et soveværelse. Med dør ud til haven. Så her har vi altså et hus med rigtig mange gode funktioner. Flot køkken, plads i entréen, plads til vaskemaskine, som der er her i dag, luksusbadeværelse og to dejlige soveværelser. Jeg vil tage jer med ud en gang, så I kan se haven. Her står vi på den sydvendte terrasse på en dejlig beliggenhed. Fuldstændig i ro og mag. Tæt på alting og alligevel væk fra. En dejlig have og gode faciliteter i form af karpør, port, lang indkørsel, masser af plads til gæster og et fint udhus her. Og en baghave på den anden side. Nu vil jeg tage en tur med ud i området, så I kan se lidt. Her med en lille gåtur er vi nede i vandet. Vi er midt på Køge, på kystvejen her, med busstoppestedet lige i nærheden. Og det flotteste, hvor man næsten fornemmer, at man er i Venice. Udsigt her, hvor man kan se hele kystlinjen derinde af. Mere end et sommerhus, alle de faciliteter, du bruger for hverdagen, et hus, der rummer rigtig meget, og med nærhed til by, til omgivelser i øvrigt. Kunne du tænke dig at tage mere til Strandly, så giv os et kald. Jeg vil glæde mig til at vise dig huset.